Æbler? Ja, det er æbler. Et æble. Æble. Ej, ak. Alvin, du må ikke plukke det, vel? Ja, der er også et æble. Hey, ikke slå. Nej, du må ikke, Alvin. Nej, du må ikke tage det. August, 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 det skal du ikke gøre. Lukkede du det? Ej, August, du skal ikke tage.